Hej og velkommen til GDM. Har du tænkt på, hvor meget det betyder for dit udtryk, hvilke sko du har på? Faktisk er sko det mest powerful tilbehør, du overhovedet har. Det vil sige, det er det tilbehør, der kan ændre dit udtryk allermest. Der er jo en kæmpe forskel på, om du har en sneaker eller en støvlet på til dit tøj. Hvis du nu er en af dem, der elsker at gå rundt i sneakers hele tiden, så kan du godt skrue op for dit øvrige tøj og dit tilbehør. Fordi jeg er jo en af dem, der har tilhænger af, at du giver den gas med din stil hver dag. Og dine sneakers vil du nedgradere dit udtryk, så du kan sagtens give den gas de andre steder. Hvis du godt kan lide at gå lidt mere afslappet klædt, så kunne du måske overveje at give den gas med dine sko, for så vil du opgradere dit udtryk på den måde. Så i det hele taget kan du bruge dine sko til mange forskellige ting. Prøv at kigge i dit skoskab og se, om alle dine sko de ser ens ud. Det har jeg faktisk tit set, når jeg kommer ud til de forskellige kvinder. Så kan det måske være, at dine sko de alle sammen har runde snuder, eller de alle sammen er sneakers. Og hvis det er sådan, så vil du faktisk få det samme udtryk, ligegyldigt hvad for en sko du vælger, uanset om den er grøn eller hvid eller sort. Så prøv næste gang du så er ude at finde sko, og prøv at finde en sko, der har lidt andet udtryk. Det kan jo for eksempel være en cowboystøvle eller en spidssko. Prøv at se dig lidt omkring og finde sko, der kan ændre dit udtryk. Jeg håber, du kan bruge mit tip. Hej.